årsag til at græde. Mo, der har sådan en vanskelig bror som jeg, han må nok... Jeg tror ikke, fatter har været så ubesindig, at han har slået sin søster. Nej, Pernille. Det er det, som værre er. Han vil ingen julestue have i år. Ingen julestue. Vi er taget i Helsingør Teateret, hvor der skal opføres Holbergs julestue i den kommende uge. Morten Hede, du er instruktør på julestue. Det er jo Holberg 1724. Hvorfor spiller vi den endnu? Det er en julehistorie, og julen er på mange måder sådan, som den har været siden 1724. Og på nogle andre områder er den fuldstændig anderledes. Ja, fordi når vi tager begrebet en julestue i 1724, ja, så er det jo ikke noget, vi har i dag. Nej, vi har juleaftener i dag, og julestuerne var sådan set en slags begyndelse på det. Men det er også en begyndelse på julefrokosterne, som vi i hvert fald kender endnu bedre i dag. Og det er der, hvor man kan være lidt mere festlige, og tjenestefolkene, som det jo var i 1724, de kunne også skære lidt mere ud. Og vi har begrebet juleleje, som faktisk kommer fra den tid, og som er det her, de her leje, hvor tjenestefolkene de ligesom går ud i nogle lidt mere udfordrende leje. Jeg vil hellere miste min løn. Jeg kan forsikre dig, Pernille. Det var som en stak mig en kniv i hjertet, da jeg hørte det. Og et hus vil komme i foragt over hele Æbeltoft, der ved. Jeg var så vist på, at vi skulle have julestue. At jeg allerede har bedt Møllerens datter Hed. Ja. Når vi nu taler om Holberg, selvom han er jo komedien, så er der også altid plot i det. Ja. Hvad er plottet i den her? Det er et rigtig godt spørgsmål, faktisk. Plottet er grundlæggende, at Jeronimus, som er manden i huset, han vil afskaffe julestuen. Fordi da tjenestepigen Pernille kommer til at være lidt for fantasifuld omkring at få fortalt Jeronimus nogle historier. Blandt andet om kald, der er født med noget fabelagtigt moderne tøj på. Og det tager Jeronimus ligesom som tegn for Gud om, at det her julestuer, det er djævelens værk. Så han vil afskaffe det. Og pludselig så kan alt det, som tjenestefolkene og fruen i huset har planlagt af sjov og ballade i løbet af julestuen, det kan ikke ske. Så de skal ligesom have overbevist Jeronimus om, at der alligevel skal være julestue. Græd ikke. Det er mig. Kender I mig nu? Vi kender dig nok. Det er noget andet, vi græder for. Du skal ikke smøre dig på julelejen i aften. Vi så. Vi får ingen julestue.